Lone. Husk, du skal støtte på udvendigt for at få ham til at slippe i indvendigt. Og der havde du altså lige udvendigt stillet ham derover igen på langsiden. Ret ham ind i højre. Ja, sådan skal du ride. Så stiller du lidt krav til ham, Lone, ikke? Og hvis han ikke lytter, jamen, så kommer du sgu på ham. Nemlig. Og lige røre ham. Ja. Dybere i hals. Række lidt løs. Godt, Lone. Og langside, hvor du lige flexer ham lidt løs i nakken. Ind til højre. Ja. Rigtig. Og langside samme måde igen. Og ind i højre. Voltehoppe. Super der. Og let hånd, hvor du går med. Rigtig. Lone, så støtter du om begge tøjler, så skal vi have et andet spring til venstre. Tænk begge tøjler, Lone. Ja, fint anspring. Lige flex ham løs i nakken, dybere i hals. Lige vær hurtig på hånden, lige ret ham lidt ud til højre og ind på plads igen til venstre. Dybere i hals. Sæt dig tilbage. Og lige igen, ræk ham lidt løs i nakken. Og ikke kun bid, jeg vil se nakken at bevæge sig. Halsen bevæger sig lidt til den ene side og lidt til den anden. Og god galop. Støtte ham begge tøjler, udvendig tøjle på. Godt. Flot. Og når du mærker, at han lige stiger i halsen, så lige brækker du lidt løs på ham, og så sidder roligt igen. Rigtig, Lone. Langside med 2 cirkelvolter. Det er nydeligt. Lige flex ham løs igen, selvom du er i volden. Jeg kan også gå mellem røvballerne nu. Mhm. Ja, rigtig. Samme måde igen. Flot. Se, så ser han løser ud. Hånden ned. Godt, Lone. Hvad siger du? Ja. Lone? Det jeg siger, jeg smiler jo af, nu tør du gå til ham. Og bede ham om at lytte efter, og nu mærker du selv, at du fik noget ud af det. Det er en sport, Lone. Ja, Lone. Lone. Din taglige mand, ikke også? Så Simpelthen så fart. Lone, det er jo en sport. Ja. Det kan du godt mærke. Ja. Lone, er vi enige om, at du kan mærke her til slut, at han så siger, at ja, okay. Ja. For det må ikke være sådan, her, ikke også? Det er jo det, jeg kalder med, jamen, så stiller vi jo lidt krav til ham, så han må koncentrere sig. Fordi det er jo ikke, fordi man føler, at man ikke har ham 100 på plads i højre, at jeg siger, så cirkler